Skole Plus er en kampagne, der skal vise vejen til, hvordan indendørsfaciliteterne på landets skoler kan indrettes, så de i højere grad inviterer til idræt og bevægelse. På Arresø Skole Magleblik skal en lang betongang forvandles til et 2.000 kvadratmeter stort motions- og bevægelsesområde. De nuværende planer går blandt andet ud på at udskifte gangens hårde flisegulv, bygge en masse fleksible kuber i forskellige størrelser og installere krybeklatreanlæg langs den lange gang. Det, der er så spændende, det er, når nogle skoler går med i den her kampagne, så er det jo fordi, de har et oprigtigt ønske om at skabe nogle bedre rammer for dem, der er der i dag, men også for dem, som måske ikke er der i dag, altså for lokalområdet. Byde dem indenfor, invitere dem indenfor som en ligeværdig part af brug af skolens faciliteter. Og det er det, der er så spændende, og det er den eksempelværdi, vi gerne vil have frem, sådan så andre steder i landet, eller man er i andre steder i landet, kan gøre det på samme måde. Altså, når man leger sammen, så er det, man får mere fællesskab, uanset om det er nogen, der er ældre en eller mindre en. Altså, vi arbejder meget på det med fællesskab. Jo flere man er i en leg, jo sjovere bliver det. Reformen stiller jo krav om noget mere bevægelse, og det kan altså godt være svært at få både husket og få set, hvor man kan have eleverne. Måske hvis det er tosset regnvejr en dag, hvor skal vi så gå hen, og er der nogen andre, og bliver det så hyggeligt, og bliver det så intens, som man godt kunne tænke sig. Så det er da en udfordring i hverdagen at leve op til kravet om bevægelse. For eksempel når det regner, så skal vi bare sidde i vores klasse, så er det virkelig kedeligt bare at sidde der og bare sidde og glo. Og så glæder jeg mig til, at for eksempel, hvis det regnvejr, stormvejr eller sne eller et eller andet, og så man ikke gider ud, så kan man bare gå her på gangen, og så kan man hygge sig der så med sine venner, i stedet for bare at sidde dernede og kede sig. Jeg tror, at sådan noget projekt på en skole, som det vi laver her, det vil være med til, at vi måske kunne holde børnene lidt længere på skolen, og så få en instruktør til at køre ud på skolen. Og så er det kun instruktøren, der skal tage ud og køre bagefter. Vi har også børn og unge, som ikke er i foreningslivet. I det tilfælde, at skolen bliver meget mere åben, så tror jeg også, at vi kan få fat i nogle af dem til at komme over. Og det kunne være, at de får så meget lyst til det, som ellers er egentlig en gymnastikforening. Hvis man får sådan en form for en motionsgang, hvor man kan udfolde sig på mange andre forskellige måder, så tror jeg, det er en god måde at komme op med at få en fysisk træning på. Det her skal man pludselig yde noget helt andet, og det tror jeg på, at også de ældre i klubberne også vil tage op og bruge det her. Og får man så lavet skolen mere åben på den måde, så synes jeg, det er simpelthen alle tiders.